Vi har sammen her de sidste par dage har mig og Jonathan Hej. ude og filme video, hvor vi kaster sne på folk. Dog så er det kun sådan der halvdelen af alle de klip, hvor vi har kastet sne på folk, er kommet med, men ja, jeg håber I kan lide den. Vold passeret. Let's go! What the fuck? Jeg siger ikke krybe, vel? Men hun er under vinduet. Skal vi løbe, eller skal vi bare stå? You good? Bliv ved, bliv ved. Bliv ved. Prøv hvad? Nu! Godt nok. Nej, du skal ikke længe. Ja. Og hvad for noget? Det ved jeg ikke. Så er det sjovt at gå og kaste sne på andres biler, eller? Ja, lidt. Det synes jeg skal stoppe med. Okay. Det er bare drengestreger. Gud, det er da ikke drengestreger at kaste sne på andres biler. Det er det jo faktisk. Nej, det er ikke. Skal jeg tage kaste mit kamera og tyre sne på det? Det ved jeg ikke. Nå, okay, det er da bare drengestreger. Du er ikke en dreng mere, så nej. Hvad er forskellen? Hvad snakker du om? Slap af. Nej, jeg gider ikke. Hvorfor ikke? Hvis der er en bule, skal vi nok betale den. Ja. Vi er rich. Ja, vi er rich, Christian Hellerup. Okay, så tak fordi I så med i denne video. Som I kan se, har det været f***ing at filme den her video, og der har været meget mere, hvis det ikke har f***et så meget op. Hvis vi har nogle flere, hvor vi laver sådan her, hvor vi tager pis på folk og alt det der, så bare skriv nogle kommentarer og like den her video, fordi at, jeg tror vi gør lige meget hvad igen det her. Så jeg håber bare, at I kan lide den her video, og så ses vi bare næste gang. Ses.